Jeg vil være noget, sagde den ældste af 5 brødre. Jeg vil være til nytte i verden. Lad det være nok så ringe en stilling, kun at det er godt, det jeg udretter. Så er det noget. Jeg vil lave mursten. Dem kan man ikke undvære. Så har jeg dog gjort noget. Men noget alt for lidt, sagde den anden bror. Det du gør er så godt som ingenting. Det er håndlangerarbejde. Kan udrettes med maskine. Nej, så hellere blive murer. Det er dog noget. Det vil jeg være. Det er en stand. Ved den kommer man ind under lavende, bliver borger, har sin egen fane og sin egen kro. Ja, går det godt, kan jeg holde svende, blive kaldt mester, og min kone bliver mesterinde. Det er noget. Det er slet ingenting, sagde den tredje. Det er uden for klasserne, og der er mange klasser i en by, langt over mesters. Du kan være en brav mand, men du er som mester dog kun, hvad man kalder simpel. Nej, så ved jeg noget bedre. Jeg vil være bygmester. Træde ind på det kunstneriske, det tænkende. Komme op til den højere stående i åndens rige. Vel, må jeg begynde nedefra? Ja, jeg kan gerne sige det lige rent ud. Jeg må begynde som tømmerdreng. Gå med kasket, skønt jeg er vant til at gå med silkehat. Løbe for de simple svende at hente øl og brændevin. Og de siger du til mig. Det er graverende. Men jeg vil bilde mig ind, at det hele er en maskerade. Det er maskefrihed. I morgen, det vil sige, når jeg er svend, går jeg min vej. De andre kommer ikke mig ved. Jeg går ind på akademiet, lærer at tegne, kaldes arkitekt. Det er noget. Det er meget. Jeg kan blive højædle og velbyrdige. Ja, lidt til både for og bag. Og jeg bygger og bygger, ligesom de andre før mig. Det er altid noget, man kan stole på. Det hele er noget. Men det er noget, bryder jeg mig ikke om, sagde den fjerde. Jeg vil ikke gå i kølvand, ikke være kopi. Jeg vil være geni. Være dygtigere end I alle tilsammen. Jeg skaber en ny stil, giver ideen til en bygning, passende for landets klima og materiale, landets nationalitet, hvor tidsalders udvikling og så en etage til for mit eget geni. Men når nu klimaet og materialet ikke dur, sagde den femte, det vil være slemt, for det har indvirkning. Nationaliteten kan også let blive så udvidet, at den bliver affekteret. Tidsalderens udvikling kan lade dig løbe løbsk, som tit ungdommen løber. Jeg ser nok, at ingen af æder bliver egentlig til noget, i hvor meget I selv tror på det. Men gør som I vil. Jeg skal ikke ligne æder. Jeg stiller mig udenfor. Jeg vil resonere over, hvad I udretter. Der er altid noget galt ved enhver ting. Det skal jeg pille ud og omtale. Det er noget. Og det gjorde han. Og folk sagde om den femte. Ham er der bestemt noget ved. Han er et godt hoved, men han gør ikke noget. Men derved var han noget. Se, det er kun en lille historie, og dog får den ikke ende, så længe verden står. Men blev der da ikke videre af de 5 brødre? Det var jo ikke noget. Hør videre. Det er et helt eventyr. Den ældste bror, som lavede mursten, fornemmede, at fra hver sten, når den var færdig, trillede en lille skilling, kun af kobber, men mange små kobberskillinger lagt på hinanden, bliver til en blank daler. Og hvor man banker på med den,
hos bager, slagter, skrædder, ja, hos dem alle sammen. Der flyver døren op, og man får, hvad man bruger. Se, det gav murstenene af sig. Nogle gik vel i brokker eller midt over, men de kom også til brug. Oppe på diget ville mor Margrethe, den fattige kone, så gerne kline sig et lille hus. Hun fik alle stenbrokkerne, og så et par hele. For et godt hjerte havde den ældste bror, om han i gerning kun drev det med at gøre mursten. Den fattige kone rejste selv sit hus. Smalt var det. Det ene vindue sad skævt. Døren var alt for lav, og stråtaget kunne være lagt bedre. Men ly og læ var der. Og ses kunne der langt ud over havet, der i sin vælde brydes mod diget. De salte dråber sprøjtede over hele huset, der endnu stod, da han var død og borte, der havde gjort murstenene. Den anden bror, ja, han kunne nu anderledes mur op. Han var jo også oplært deri. Da svendestykket var leveret, snørede han sin ransel og sang håndværkernes vise. Jeg rejse kan, mens jeg er ung, og ude hjemlig bygge. Mit håndværk er min pengepung, mit ungdomssind min lykke. Og ser jeg så mit fædreland, og kæresten gav ordet. Hurra, en driftig håndværksmand, for let fod under bordet. Og det gjorde han. Inde i byen, da han kom tilbage og blev mester, murede han op ved hus en hel gade. Da den stod, så godt ud og gav byen anseelse, så byggede huset for ham et lille hus, der skulle være hans eget. Men hvorledes kunne husene bygge? Ja, spørg dem ad, og de svarer ikke. Men folk svarer og siger, jo, vist har den gade bygget ham hans hus. Lille var det, og med lergulv. Men da han med sin brud dansede hen over det, blev gulvet blankt og bonet. Og fra hver sten i væggen sprang en blomst. Det var lige så godt som et kostbart betræk. Det var et yndigt hus og et lyksaligt ægtepar. Lavsfanen vejede udenfor, og svende og lærerdrenge råbte, hurra! Jo, det var noget. Og så døde han. Det var også noget. Nu kom arkitekten, den tredje bror, som først havde været tømrerlærling, god med kasket og løbet byærner, men fra akademiet var steget til bygmester. Højædle og velbyrdige. Jeg havde husene i gaden bygget et hus for broren, der var murmester, så fik nu gaden navn efter denne, og det smukkeste hus i gaden blev hans. Det var noget, og han var noget. Og det med en lang titel for og bag. Hans børn kaldtes fornemme børn, og da han døde, var hans enke en enke af stand. Det er noget. Og hans navn stod stedet på gadehjørnet, og var i folkemunde som gadenavn. Ja, det er noget. Så kom geniet, den fjerde bror, der ville finde på noget nyt, noget aparte, og en etage til. Men den knak af for ham, og han faldt ned og brak halsen. Men han fik en dejlig begravelse med lavsfaner og musik. Blomster i avisen og på gaden hen over brolægningen. Og der blev holdt tre ligetaler over ham. Den ene meget længere end den anden. Og det ville have fornøjet ham, for han holdt meget af at tales om. Der kom et monument på graven. Kun én etage, men det er altid noget. Nu var han død, ligesom de tre andre brødre. Men den sidste, han som resonerede, overlevede dem alle sammen,
Og det var jo det rette. For så havde han det sidste ord. Og det var ham af stor vigtighed at have det sidste ord. Han var jo det gode hoved, sagde folk. Nu slog også hans time. Han døde og kom til himmeriges port. Her kommer altid to og to. Her stod han med en anden sjæl, der også gerne ville ind. Og det var netop den gamle mor Margrethe fra digehuset. Det er nok for kontrastens skyld, at jeg og den uselige sjæl skal komme her på en gang, sagde resonøren. Nå, hvem er hun, mor lille? Vil hun også ind her? Spurgte han. Og den gamle kone nagede så godt hun kunne. Hun troede, det var Sankt Peter selv, der talte. Jeg er en sølle stakkel, uden al familie. Gamle Margrethe fra digehuset. Nå, hvad har hun gjort og udrettet dernede? Jeg har såmænd slet ikke udrettet noget i denne verden. Ikke noget, der kan lukke op for mig her. Det er en sand nådens gerning, om jeg får lov at komme inden for døren. Hvorledes har hun forladt denne verden? Spurgte han for at tale om noget, da det kedede ham at stå der og vente. Ja, hvordan jeg forlod den, det ved jeg ikke. Syg og dårlig var jeg jo i de sidste årringer. Og så har jeg vel ikke kunnet tåle at krybe ud af sengen og komme i frost og kulde der udenfor. Det er jo en hård vinter. Men nu har jeg da forvundet det. Det var et par dage blikstille, men bitterligt koldt, som deres velværdighed nok ved. Isen havde lagt til så langt ud i stranden, man kunne øjne. Alle folk fra byen tog ud på isen. Der var, hvad de kalder skridtskoløberen, og dans, tror jeg. Der var fuld musik og beværtning derude. Jeg kunne høre det lige ind, hvor jeg lå i min fattige stue. Der var det sådan hen mod aftenstid. Månen var oppe, men den var endnu ikke kommet til kræfter. Jeg så fra min seng gennem vinduet helt ud over stranden. Og der, lige i kanten af himmel og hav, kom en underlig hvid sky. Jeg lå og så på den. Så på den sorte prik midt i, der blev større og større. Og så vidste jeg, hvad det betød. Jeg er gammel og erfaren. Skønt det tegn ser man ikke ofte. Jeg kendte det og fik en gro. Jeg har to gange forud i min levetid set den ting komme, og vidste, at der ville blive en forfærdelig storm med springflod, der ville komme op over de arme mennesker derude, som nu drak og sprang og jubilerede. Unge og gamle, den hele by var jo derude. Hvem skulle advare dem, hvis ingen der så og kendte, hvad jeg nu kendte? Jeg blev så ræd. Jeg blev så levende som ikke i mange tider. Ud af sengen kom jeg og hen til vinduet. Længere kunne jeg ikke orke. Vinduet fik jeg dog op. Jeg kunne se menneskene løbe og springe derude på isen. Se de pyntelige flag. Høre, hvor drengene råbte hurra, og piger og karle sang. Det gik lystigt til. Men højere og højere steg den hvide sky med den sorte pose i. Jeg råbte alt, hvad jeg kunne. Men ingen hørte mig. Jeg var for langt derfra. Snart ville vejret bryde løs, isen gå i stykker og alle derude synke igennem uden frelse. Høre mig kunne de ikke. Nå ud til dem mægtede jeg ikke. Kunne jeg dog få dem i land? Da gav vor Herre mig den tanke at stikke ild i min seng. Hellere lade huset brænde af, end at de mange så ynkeligt skulle dø. Jeg fik lyset tændt, så den røde flamme. Ja, jeg nåede ud af døren, men der blev jeg liggende. Jeg kunne ikke mere. Lugen stod ud efter mig og ud af vinduet hen over taget. De så den derudefra, og de løb alle, hvad de kunne, for at hjælpe mig arme stakkel,
som de troede brændte inde. Der var ikke en, som jo løb afsted. Jeg hørte, de kom, men jeg hørte også, hvor det med et susede i luften. Jeg hørte det dundrede som svære kanonskud. Springfloden løftede isen, der brød sig tu. Men til diget nåede de, hvor gnisterne fløj hen over mig. Jeg fik dem alle i behold, men jeg har ikke måtte kunne tåle kulden og den forskrækkelse. Og så er jeg kommet herop til himmerigets port. De siger, at den bliver lukket op, også for sådan en stakkel som jeg. Og nu har jeg jo ingen hus mere dernede på diget. Dog, det giver mig da ingen adgang her. Da åbnede himmerigets port, og englen førte den gamle kone ind. Hun tabte et sengehalm udenfor. Et af de strå, der havde ligget i hendes seng, den hun tændte for at frelse de mange. Og det var blevet til det pure guld. Men et guld, der voksede og slyngede sig i de dejligste forsiringer. Se, det bragte den fattige kone, sagde englen. Hvad bringer nu du? Ja, jeg ved nok, du har ingenting udrettet. Ikke engang lavet en mursten. Kunne du bare gå tilbage igen og bringe i det mindste så meget? Den duede sagtens ikke, når du havde gjort den. Dog, gjort med god vilje, det var altid noget. Men du kan ikke gå tilbage, og jeg kan ikke gøre noget for dig. Da bad den fattige sjæl, konen fra digehuset, for ham. Hans bror har gjort og givet mig alle sten og stumper, hvoraf jeg klinede mit uselige hus. Det var grumme meget for mig, arme stakkel. Kan nu ikke alle de stumper og stykker gælde som en mursten for ham? Det er en nådens gerning. Nu trænger han til den, og her er jo nådens hjem. Din bror, den du kaldte den ringeste, sagde englen. Den vis dont, i al ærlighed, var dig nedrist. Giver dig sin himmerigsgav. Du skal ikke vises bort. Du skal have lov til at stå her udenfor og tænke over. Se at ophjælpe dit liv dernede. Men ind kommer du ikke, før du i god gerning har udrettet noget. Det kunne jeg have sagt bedre, tænkte resonøren. Men han sagde det ikke højt. Og det var nok allerede noget.